Hej og god formiddag. Så er vi klar til at gå i gang med en af dagens events her, så jeg vil gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde velkommen til det her event, hvor vi får en gennemgang af regnskabet for første kvartal 2024 fra DFDS, som kom i sidste uge. Mit navn det er Rasmus Skøjborg, og jeg har fornøjelsen at byde velkommen til CEO for DFDS, det er Torben Carlsen, som vil tage os igennem regnskabet den seneste udvikling. Så stor velkommen til dig, Torben, i første omgang. Og naturligvis også velkommen til jer, der lytter og ser med. I kan stille nogle spørgsmål, det kan jeg se, der er en del, der allerede har gjort, og dem vil jeg så publicere undervejs, og så får vi samlet op på dem til sidst med Torben. Men med det, så vil jeg give ordet videre til dig. Værsgo. Mange tak, og tak for jer, der lytter med. Jeg kommer med lidt omkring vores resultat for Q1, og prøver lige at sætte det i perspektiv til vores nye lanceret strategi Moving Together Towards 2030, som handler omkring unlocking value, den grønne transition og så vores finansielle ambitioner. Og i forhold til update med den strategi, jamen så har vi jo annonceret en akquisition af Ekol Logistik, som kommer til at ske i Q4 senest. Vi har med vores moves med Ekol, men også i Strait of Gibraltar og tidligere i Tyrkiet, plus organisk vækst i Polen, hvor vi har etableret os det sidste år, jamen så forsøger vi at så vidt muligt få glæde af de markeder, hvor der er højere vækst end sådan Continent Europe. Vi har teams på plads til at fortsætte vores standardiserings- og digitaliseringsrejse. Vi har netop bestilt yderligere 100 elektriske lastbiler til de 125, vi havde bestilt, og hvoraf de første 125 stort set er i drift. Og så har vi søgt EU om hjælp til at bygge nogle ammoniakskibe, som vil være de første sådan den størrelse ammoniakskibe, commercial size ammoniakskibe, gennem EU. Og der går selvfølgelig tid, før vi kender svaret på det. Og hvis vi prøver, og det vil vi prøve hver kvartal, at opsummere, hvor er vi så henne med vores finansielle ambitioner, og hvordan flytter vi os i den rigtige retning, jamen så har vi en røg i det her kvartal på 7%, med ferry på 9% og logistik på 5%. Og der er fokus på, at vi skal håndtere den situation, der er i Østersøen med krigen, og vi har nogle ting, vi prøver at sætte i værk for at kompensere for den volumenmæssige tab, der selvfølgelig er derovre. Og samtidig skal vi have løst den underperformance, der er i kanalen, efter der er kommet en tredje konkurrent på færgesiden. På logistiksiden drejer det sig primært om vores nordiske og kontinentale køletransport, som har for lave resultater, hvor vi har en forbedringsplan i gang. På CapEx-siden, jamen der holder vi os, som vi har sagt, i vores outlook, når det gælder cashflow med den her adjusted free cashflow på 1,5 milliard om året, jamen så er vi også on track til at levere på det. Og når det gælder vores leverage, som vi har sagt, vi i 26 vil have ned omkring 2,5, så er den steget lidt her i første kvartal på grund af FRS-akquisitionen, og vi forventer, at vi i løbet af året reducerer lidt, og så igen øger, når Ekol-akquisitionen går igennem. Første kvartal var bedre end vores oprindelige forventninger til første kvartal, men der er stadigvæk elementer, der rammer os. Der er gode volumener i forhold til sidste år, når vi ser vores system generelt, men der er et par områder, hvor der er overkapacitet. Jeg nævnte dem allerede i kanalen og på Østersøen, hvor vores priser er ramt. Passagererne er fortsat på vej tilbage efter covid,
Og det er især nede på den engelske kanal, vi ser en positiv udvikling i det her kvartal i forhold til, året før. Og så som nævnt, så har cold chain, altså vores kølelogistik, udfordringer, især der, hvor der er kød, svinekød involveret, hvor markederne generelt er volatile. Det har I også set i Danmark med Danish Crown eksempelvis. Vi tror på, at efterspørgselen gradvist bliver bedre efter sommerferien. Vi kan begynde at se lyspunkter rundt omkring, og det skal vi selvfølgelig være klar til at få glæde af i andet halvår. På landtransport har der været voldsom overkapacitet i begyndelsen af året og slutningen af sidste år. Der begynder vi at se, at nogle af udbyderne har reduceret deres flåder af lastbiler. Nogle går også fallit, de her lidt mindre haulage companies. Så der begynder vi også at se med tenderne, at priserne flader ud og ikke længere falder. Og der forventer vi en positiv udvikling i andet halvår. Så har jeg nævnt både Strait of Gibraltar og Ekol. Og selvom vi er lidt bedre end vores egne forventninger, så er vi ganske meget nede på EBIT i forhold til sidste år. Og det er fra begge divisionerne. Vi har lavere indtjening på vores fragtforretning i færgedelen, og vi har lavere indtjening i logistik efter negativ organisk vækst. Og jeg kommer lidt tilbage til hvad der driver det. Vores organiske vækst, eller vores omsætningsvækst, den er drevet af passagererne, som jeg nævnte, hvor kanalpassagererne er kommet tilbage betydeligt stærkere end sidste år. Og så er det drevet af akquisitioner, hvor vi både har McBurney, der får fuld års impact, og de lidt mindre McLeod og Estron, og så selvfølgelig Strait of Gibraltar. På cashflow er der egentlig ikke noget at rapportere. Vi har haft noget seasonal arbejdskapital, som vi forventer justerer os sig, og vi er på vej til de her 1,5 milliarder i fri kapital, fri cashflow for året. Med hensyn til den grønne udvikling, så fortsætter vi med at reducere vores CO2-aftryk per sejlet mil og tonnage eller ton. Og den her gang med 3%, vi begynder at eskalere vores landstrømsinstallationer, og sidst har vi gjort det i Flardingen, som reducerer vores udledninger med et par tusind tons CO2. Vi har, som nævnt, de nye e-trucks. Vi har øget kvindelige ledelsespositioner fra 16% til 20%. Det lyder selvfølgelig lidt lavt fortsat, men for os er det den positive udvikling, der er væsentlig i en historisk mandedomineret branche. Og så har vi stor fokus på safety, især på land har vi haft nogle udfordringer, hvor vi begynder at se gode resultater efter at have investeret ret betragteligt i yderligere ressourcer på det område. Vores udlodning til investorer kører som planlagt. Vi har lavet vores dividende her i marts, og vi er i gang med vores share buyback, hvor vi indtil videre ligger omkring 200 millioner tilbagekøbte af de 430, vi skal købe tilbage i løbet af året. Vores outlook. Jamen, vi forventer, at der kommer en rebound i sådan den europæiske vækst resten af året. Vi tror ikke, at der kommer til at ske det helt sådan store på vores fragtmarkeder. Lidt positiv vækst i volumenerne, men væksten kommer lidt i de steder, hvor der til gengæld er prispres.
Tyrkiet har været ramt af de tiltag, regeringen har taget med at sætte renten op. Jeg tror, den lederrenten er på 45% nu i et forsøg på at få inflationen ned. Og den overkapacitet, der har været på landtransporten, har der også været i Tyrkiet, og det plejer at drive kunderne lidt mod landtransport. Så selvom Tyrkiet måske nok har vækst, så har vi ikke set det, fordi vores kunder har valgt at bruge det equipment, de alligevel har stående til at lave en del af deres arbejde. Og der er vi i gang med at sikre, at vi også kommer til at se den vækst på vores skibe i andet halvår. Og så bliver kanalen passagererne ved med at være stærkere end sidste år, og så resten af året. Så på den baggrund, så har vi ikke ændret vores outlook. Vi justerede med Ecol vores revenue, altså omsætningsforventninger, lidt op. Men det får ikke nogen konsekvenser for resten af momenterne her i vores outlook. Så hvad fokuserer vi på lige nu? Jamen, vi har jo sagt, at vi begynder at se mere på organisk vækst i forhold til M&A-drevet vækst. Så det er det, der er stor fokus på i organisationen, og hvor vi har rigtig fine udviklinger i gang i forskellige tenderprocesser og også har vundet gode kontrakter. Vi ser på, hvordan vi kan forbedre de områder, vi har haft udfordringer i. Jeg nævnte køletransport både i Danmark og i Tyskland, Holland, hvor vi har specifikke projekter til at forbedre det. Og så skal vi selvfølgelig fortsætte med den grønne transition. Vi har haft lidt udfordringer med, at vi har måttet sætte farten op på en del ruter, og det vi er ved at kigge på, hvordan vi får justeret til, så vi kan få endnu mere kraft på den grønne omstilling. Og så er der selvfølgelig fuld kraft på Gibraltar-integrationen. Det har kørt de første godt og vel 100 dage, og det går godt. Folkene er glade. Vi har købt det, vi troede, vi købte, ser det ud til. Og vi glæder os til højsæsonen, hvor 80-90% af pengene skal tjenes, så alle mand er klar til det. Og så har vi et stærkt team i gang med at forberede Ecol-integrationen, som både er on-site og i København, sådan at der er adgang til dem, der snart bliver vores nye kolleger. Men hvor vi jo har ret strenge begrænsninger på, hvad vi kan gøre, indtil transaktionen er blevet godkendt af de sidste myndigheder. Så det var det. Tusind tak, Torben, og det passer meget fint med tiden, at der er kommet en del interessante spørgsmål ind også, som vi lige kan nå at adressere også her. Der er et spørgsmål, som kører lidt omkring jeres kapitalreturnering og aktietilbagekøb. Jeg bladrer lige tilbage til den her, for der er faktisk kommet tre spørgsmål omkring det, og nu kan jeg lige tage dem hurtigt her. Der er en, der spørger her, kan du fastholde dine mål for kapitalreturneringer med de store investeringer og opkøb, du foretager dig i disse år? Og samtidig er der en, der skriver her også, giver det mening med den nuværende gældsgrad og de seneste store investeringer i Tyrkiet og i flåden at fortsætte aktietilbagekøbsprogrammet? Og så er der en her, der er glad for aktietilbagekøbsprogrammet, skriver her, at jeg synes, det er særdeles fornuftigt at foretage tilbagekøb af aktier, især når markedsværdien længere har ligget under indre værdi eller den bogførte egenkapital på de her 0,91 aktuelt. Er der planer om at udvide det her aktietilbagekøbsprogram, nu hvor aktiekursen er relativt lav? Ja, det er jo et spørgsmål, der handler lidt om det samme. Lad mig prøve at se, om jeg kan summere. Vi synes, det er super fornuftigt at bruge penge til aktietilbagekøb. Vi har sagt, at vi kommer ikke til at lave lige så mange investeringer M&A, som vi har gjort. Men vi har også sagt, FRS og Ecol betyder selvfølgelig, at vi bruger en del af vores cash til M&A, selvom vi har ændret strategien. Det betyder, at vi har ikke følt, at der har været mulighed for at lave mere tilbagekøb, end det vi annoncerede i marts i år, altså sådan, at vi totalt set udlodder 600 millioner til vores aktionærer, hvor
er det 430, der er aktier tilbagekøb, og hvor vi har lavet de første 200 tilbagekøb. Vi ville rigtig gerne lave mere, men vi har et andet strategisk eller et andet finansielt mål, som er, at vi vil have vores leverage, altså vores gearing, ned til omkring 2,5 i 26. Så det er de to ting, vi egentlig løser det her, den her udfordring med. Så svaret er, ja, vi vil fortsætte med de her tilbagekøb. De kommer ikke til at blive mindre i 25 og 26, fordi vi kommer til fortsat at levere 1,5 milliarder i adjusted free cash flow. Nogle af dem er blevet brugt til FRS og bliver brugt til Ekol. Men med den vækst, vi forestiller os, der kommer i EBITDA, vil der fortsat være mulighed for at fortsætte det, vi har meldt ud, nemlig de 3 kroner i dividende, og så et tilbagekøb, der sikrer, at vi når til de 2,5, men som kommer til at formentlig vokse en lille smule de næste par år, hvert år. Godt, meget fint. Og du var også lige inde på det her med jeres, i forhold til jeres gældsgrad. Det kan være, jeg lige skal bladre tilbage til den du havde sliden her, hvor det var nede i nederste højre hjørne. For der var også et spørgsmål omkring det her, for der er en, der spørger her, jeg kan læse i Q1 2024-rapporten, at financial leverage er på 3,2, hvilket er forholdsvis højt ifølge nogle aktieanalytikere, der dækker aktien, skriver vedkommende og så. Men hvor meget gælden vedrører IFRS 16, altså finansielle leasingkontrakter, i den gamle regnskabsstandard opdelte man det i finansiel og operationel leasing, og en stor del af gælden vedrørende IFRS vil ikke være indregnet som gæld i balancen, men derimod driftsført i resultatopgørelsen som operationel leasing. Så et lidt langt spørgsmål igen, Torben, men ja. Nej, men det er, og nogle gange kunne jeg godt ønske mig tilbage til de gode gamle dage, hvor gæld var gæld. Men nu skal vi jo, hvis vi indgår en 25-års aftale i en havn, om at få adgang til havnen med vores skibe, så skal vi optage den gæld på vores balance. Ganske vist tilbagediskonteret, men det bliver stadigvæk ret voldsomme beløb. Og det er jo typisk landområder, der er super attraktive, så det er jo ikke, hvis vi skulle stoppe med at sejle, et problem at få andre til at overtage kontrakterne. Men det betyder, at det er godt en tredjedel af gælden, der er IFRS 16 gæld, helt præcis 36%, men så det er 5,1 milliarder. Af vores gæld, er sådan regnskabsgæld, hvorimod den reelle gæld er godt 10,5 milliarder eller noget den stil. Så vi er helt fortrøstningsfulde med vores gældsniveau i forhold til det aktivitets- og indtjeningsniveau, vi har. Men jeg er helt enig med spørgeren i, at der er måske især blandt europæiske investorer en holdning til, at leverage skal være lavere, og det er klart, med de højere renteniveauer er det jo også fornuftigt nok, at alle pengene ikke skal bruges til rentebetalinger. Men vi er helt trygge, og som sagt, planen ligger klar på, hvordan vi kommer ned omkring 2,5, samtidig med, at vi kan give penge tilbage til aktionærerne. Meget fint. Og så et spørgsmål, nu er det ikke fordi, det relaterer sig helt så meget lige nødvendigvis til den her slide, men du skriver det her, du har det her punkt, challenging quarter for cold chain logistics, og der var en, der havde et spørgsmål omkring cold chain her. Vedkommende skriver her, nu man har opkøbt FAS af Iberia Maroc i Q1 2024, har I nogle planer om at opbygge en logistikforretning i Marokko? Så vidt jeg husker, havde HSF Logistics, altså inden for cold chain, et salgskontor i Marokko. Ja, og det er kudos for at kunne huske det. Vi lukkede det kontor i Marokko på et tidspunkt, hvor vi ikke vidste om vores ekspansion dernede. Vi har dialoger nu med industrielle kunder i Marokko, som vi de fleste allerede kender fra Tyrkiet eller andre steder, som selvfølgelig har de samme spørgsmål til os, og vi er ved at se, hvordan vi kan
kan organisk lave noget logistik i Marokko, der passer fint til de kunder. Om vi så gør noget større på et tidspunkt, det må tiden vise. Nu er der lige fokus på at få integrationen til at fungere. Vi skal se, at vores hypotese om høj organisk vækst på fragtsiden holder stik, og så ser vi, hvordan vi kan bruge nogle af vores yderligere capabilities styrker i Marokko. Men foreløbig en super fin dialog med de store industrielle kunder, som også bruger vores færgeservice dernede. Godt. Og de udfordringer her i logistics, altså der er en, der spørger lidt her, vedkommende har bemærket, at afnedskrivninger har været stigende. Er det alene udtryk for sådan større afskrivninger selvfølgelig af opkøb og dermed en øget balance, eller har I også måtte foretage nogle nedskrivninger på nogle af de købte aktiver? Og der kunne man selvfølgelig godt tænke lidt på HSF Logistics, hvis der har været lidt udfordringer der. Nej, der er ingen nedskrivninger. Det er alt sammen afskrivninger. Og noget af det hænger selvfølgelig sammen med opkøbene. Noget af det hænger sammen med de docking schedules, vi har, hvor noget af det, der bliver investeret, afskrives over 12 måneder og relativt korte perioder. Og der har vores... Der er jo for hver skib, nogle skal dockes hvert år, nogle hver femte år, og der er større og mindre docking, så der har bare været lidt ekstra sidste år og i år, som gør, at afskrivningen også er påvirket af det. Okay. Og i forhold til det her, når I foretager jer opkøb, som der har været en del af her, nu har vi også Ecole senere i Tyrkiet her på året, laver I sådan nogle, hvad skal vi kalde det, earn-out-modeller eller lignende i forhold til med dem, I overtager fra, således at hvis tingene ikke helt lever op til de ting, som de skulle på papiret i hvert fald, så kan der komme noget returnering af købesum og lignende? Jamen, nogle gange har vi earn-out-modeller, ikke hvor det skal returneres, men hvor det først skal betales senere. Det der med at få penge tilbage fra sælgere, det har vi ikke gode erfaringer med. Men vi har forskellige modeller for det, og det afhænger selvfølgelig lidt af, hvilke konkurrencesituation der er, hvilket prisniveau der er, når man køber. Men det er ikke noget, der sådan har en større impact nogen steder, at vi har heller ikke nogen earn-outs udestående som sådan. Vi har lige betalt ind for en 2-3 år ældre akquisition, men det var med i vores balance allerede. Og i forhold til HSF, jeg synes, I nævner et sted, er det lidt mindre transport, blandt andet kød og lignende. Er det sådan helt strukturelt, eller er det sådan lidt mere midlertidig karakter, I fornemmer? Fornemmer det? Jamen det er midlertidigt, men en lille smule strukturelt. Men du kan sige, når vi sådan ser på, er der mindre kødforbrug, så er det relativt begrænset. Det er ikke det, der rammer os. Det er, når Danish Crown lukker et slagteri et sted og flytter volumenerne et andet sted hen, så har vi måske i vores forretning bygget nogle modsatrettede volumener op, der stadigvæk er der, og så har vi pludselig ikke de balancer, der skal være. Og det tilsvarende gælder i Holland, hvor det er, vi er blevet ramt af de nye regler til Brexit, altså til UK, hvor der skal ekstra sådan nogle dyrlæge kontrol af hver eneste shipment og andet til, som lige har ramt os. Vi tror, det er midlertidigt, at vi får de her systemer op at stå, men det er klart, UK har gjort livet lidt sværere for folk, der gerne vil handle med dem ved at melde sig ud af EU, og det er noget af det, der rammer os nu. Vi tror ikke, at det er noget, der ikke kan justeres over tid, og vi bliver bedre. Og når vi så samtidig er ramt af den overkapacitet, jeg talte om før, generelt i hele landtransportmarkedet, jamen så har der været mange moving parts, og der har vi ikke været helt dygtige nok til de ting, vi selv kunne kontrollere til at få reduceret hurtigt nok. Og har også visse steder måske taget kontrakter ind, der med de udsving, der så har været på andre kontrakter, vi i bakspejlet ikke skulle have gjort. Men det er heldigvis jo ting, vi i hvert fald over tid kan prøve at fikse.
Godt, og så er der lidt spørgsmål også sådan til rutenetværket, og nu vi er ved UK, så var der en, der havde set, at P&O og Iris Ferris havde netop arrangeret, eller hvad hedder det, annonceret et samarbejde nede på kanalen, og som jeg husker, så var I jo faktisk også i dialog med P&O, hvor konkurrencemyndighederne ikke var helt enige med den løsning, I havde lavet, som jeg husker det i hvert fald. Men kunne du prøve lige, hvordan I forholder jer sådan til det? Nu er det jo relativt nyt, som jeg lige kunne se det i hvert fald. Det var det i går, det blev annonceret. Ja, jeg tror, det foregårs. Ja. Vi har en aftale med P&O, en space charter, hvor så vores kunder, når de kommer på fragtsiden, hvis de hellere vil, eller hvis de vil med det første skib, og det ikke er vores, så kommer de med P&O og selvfølgelig reciprocal fra deres side. Og nu har de så lavet en tilsvarende aftale med Iris Ferris, den anden færgeoperatør, i forbindelse med, at de har solgt et skib til den færgeoperatør. Så jeg tænker, det er det, der ligger bag aftalen, at man er kommet af med et skib, og så har de så fået adgang til at kunne dele kapacitet. I første omgang, så noterer vi os bare, hvad konkurrenterne gør, og ellers så fokuserer vi selvfølgelig på at fortsætte den gode udvikling, vi har på volumener og markedsandele på kanalen, hvor vi her i første kvartal igen vandt lidt, og det er fortsat også med de volumener, der lige er kommet ud fra april. Så det går egentlig under omstændighederne, og med den overkapacitet, der er, så går det fint for os. Og nu er vi lige ved at vurdere, hvordan skal vi så reagere eventuelt med den information, der kom ud for et par dage siden. Godt. Og et spørgsmål i samme boldgade. Der er en, der skriver her, forventes der en stigende konkurrence på Strait of Gibraltar, efter at Africa Morocco Link har annonceret, at de til sommer åbner en færgerute på Tangawil til Tarifa? Altså, der kommer mere konkurrence, end der er nu, fordi vi er de eneste, der sejler der. Men det er lidt en uventet upside for os. Da vi købte ind, var der en marokkansk operatør, Intershipping, som gik fallit, stoppede her slutningen af året, starten af 24. Og det er ikke en situation, Marokko kan leve med frem mod højsæsonen, hvor der kommer voldsom pres på, og hvor der bliver faktisk sådan en, nu talte vi lige om space charter på kanalen, men dernede er det simpelthen government dikteret, at hvis, uanset hvilken billet du har, hvis du kommer i en periode på i 10 uger, så skal du med første færge, og så må færgeselskaberne finde ud af at få betaling for det. Og det er jo et super fint system for at sikre, at tingene ikke sander til. Ja. Og der er der simpelthen behov for endnu en operatør. Vi har selvfølgelig tilbudt, at vi kunne sagt komme med de to skibe selv. Men der har de pænt takket for vores konstruktive tilgang og sagt, at vi skal have en anden operatør. Så det er det, der sker. Så det er ikke anderledes, end det altid har været i højsæsonen, at der er to operatører. Godt. Og lad os lige tage to hurtige spørgsmål i samme boldgade, Torben, og så vi lige kan nå de sidste spørgsmål her. Der er en, der spørger her også, om I overvejer at opstarte flere færgefragtruter, for eksempel i Italien, Egypten eller i Sortehavet, bliver der nævnt. Og så er der en anden spørger her, og det er så lidt mere på sådan nogle koncessionsaftaler, blandt andet, I skulle have budt på en i Jersey og Guernsey, og sådan det forretningsmæssige potentiale i færgebetjeningen her, og synergifordele over til den øvrige forretning. Jamen, hvis jeg starter, vi, det er jo en del af den her fokus på organisk vækst, vi har sagt, vi skifter lidt til. Det er, at vi kan se, nu er vi i nogle områder, hvor tingene ikke er helt så status quo, som de måske har været i Nordeuropa, hvor ruterne er gamle og mature. Jamen der kommer muligheder helt sikkert i Sortehavet. Lige nu kan der være nogle sikkerhedsovervejelser, men Tyrkiet og Rumænien kunne være en interessant rute over tid. Vi har haft en lille delegation i Egypten for nylig, hvor vi talte om potentielt at starte Italien og Egypten. Så det er klart, det er jo ikke noget, der bare boomer ind. De skal bygges op og udvikle sådan nogle ruter.
Men hvis vi har lidt ledig kapacitet og kan gøre det, jamen, så kan vi jo teste det på og så uden at have tabt alverden også trække os igen, hvis ikke det lykkes. Så der er forskellige ting i gang. Med hensyn til Jersey og Guernsey, jamen så er det rigtigt. Vi blev kontaktet af Jersey og Guernsey, der var lidt bekymret for den eksisterende operatør og har sat noget sådan noget backup tonnage til rådighed for øerne. Og så samtidig har vi selvfølgelig så også sagt, jamen en operatør som DFDS med en stor flåde og mange ressourcer vil da gerne komme med et bud, når jeres nuværende tender udløber. Vi kan måske tilbyde en rigtig god sikkerhed for jeres øboere, for at der altid er de færger, der skal være. Og det kan man måske lettere, hvis man er et stort færgerederi, end hvis man er et færgerederi, der kun har et setup specificeret eller dedikeret til det her. Så det kommer vi til at byde på. Vi har, og det er jo igen for os en organisk vækst. Det kan godt være, der skal investeres i lidt færger i den forbindelse, men det er jo så i modsætning til at købe sådan et setup. Den nuværende operatør blev købt af en private equity for et voldsomt stort beløb for 4-5 år siden. Og det er klart, det er jo måske et af udfordringerne, hvis man har en meget stor gældsbyrde, og så kommer der covid og andre ting. Og der er vi måske lidt mere spredt ud over forskellige aktiviteter. Vi har allerede en koncessionsrute mellem New Haven og Dieppe, som blev forlænget for 5 år her inden for 6 måneder siden, tror jeg. Så det er ikke noget, vi er uvante med. Men vi har heller ikke på den anden side andre ting i kikkerten end det her Jersey Guernsey lige nu. Nej, for vedkommende spurgte også lidt om sådan noget Østersøen kunne være interessant. Der er noget med noget Bornholm i 2030, nævner vedkommende, også færgebetjening af Gotland. Ja. Gotland tror jeg er vist lige blevet afgjort, er det ikke? Okay, ja. Der var vist kun Gotlandsbolaget, der endte med at byde. Og der er jo en fin operatør til Bornholm i dag, så dem skal vi jo ikke gøre usikre. Godt. Et sidste spørgsmål her, Torben, det er i forhold til, at der er en, der er lidt ked af aktiekursudviklingen. Skriver vedkommende her, at den falder 17% på et år og 13% på 5 år. Vedkommende spørger lidt, altså, hvorfor er det, jeg skal eje aktier i DFDS, og hvad er det, der gør, der skal få værdierne frem? Og det kan være, det er lidt den her slide med jeres strategi, som I jo præsenterede i slutningen af sidste år, som vi skal frem til. Ja, og der er jo altså, der er en til her, der også er ked af aktieudviklingen. Vi fokuserer jo ikke. Vi har ingen holdning til, om markedet er effektivt eller hvad det er. Det er klart, jeg har måske privat nogle overvejelser, men vi bliver jo nødt til at fokusere på at levere værdi, skabe underliggende værdi. Det er det, vi forsøger at gøre mere klart med vores nye strategi, især måske de finansielle ambitioner omkring den her 1,5 milliard hvert år. Altså det er klart, med en markedsværdi på 12 milliarder, tænker vi, så må det være rimelig attraktivt, at vi siger, at vi i hvert fald genererer de 12 milliarder de næste 7-8 år. Vi mener, at vi kan få vores return on invested capital op til omkring 10%. Det er et mål, der udfordrer os lidt på grund af det tekniske element, vi var inde på før. Hvis vi laver en rigtig lang, attraktiv havneaftale, så kan det være, at vi bliver ramt på den her del, men det kommer vi til at gøre alligevel. Vi kigger på den reelle økonomiske effekt. Og så tror vi også, at det med leverage kan være noget, der har holdt os lidt nede. Men vi mødte på den anden side nogle investorer, der sagde, at altså lige nu, hvis ikke man enten er AI eller fedme treatment, så er der ikke nogen interesse. Og så har vi måske en størrelse, hvor vi så lidt bliver ramt. Jeg er helt overbevist om, at de værdier, vi har, de nok skal komme frem i lyset. Vi har 5 analytikere, der følger os, og nogle af jer så måske en dansk avis lavede en oversigt. Vi er 55% handler vi under gennemsnittet af de 5 analytikere. Og det er dygtige folk, der har sat sig grundigt ind i værdierne i DFDS og vores udsigter.
Så vi fortsætter med næsen i sporet og prøver at få de her værdier frem i lyset. Så er jeg i hvert fald personligt sikker på, at aktien nok skal komme. Og man kan jo se i hvert fald, at jeg holder en stor portion og har holdt fast i dem, fordi jeg er helt sikker på, at de nok skal rette sig. Det bliver spændende at følge, Torben, i hvert fald, og vi runder af med det sidste. Det var det sidste for i dag. Tusind tak til DFDS og dig, Torben, for at stille op her i dag. Tak for de gode spørgsmål og deltagelse. Det vil jeg også sige herfra. Tak for en masse gode spørgsmål og god pinse senere. Tak.